røde mærker på vores håndled. Man binder os på mund og hånd. De kunne holde os tilbage en hel nat og sige vi kan ret til at udtale os klask. Man kan ikke dræbe vores ånd. Na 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 na. Man binder os på mund og hånd. Na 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 na. Na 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 na. Det her er vores frirum, de her beskyttes af os med gevær. Bare vi kæmper for det vi kan lide. Bare vi kæmper for det vi kan lide. Med tung artilleri, na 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 na. Det her er vores frirum, de her beskyttes af os med gevær. Systemet er en robot. De har samlet folk på et samlebånd. Vi sorte får i en flok. Der er planlagt komplot. Et stykke papir for os her. Vi får respekt herude hvor vi er. Laver baghold på systemet. Jagter frihed med gevær. Tom snak, vi lægger handling i snakken. Slås hver dag, vi væbner os mod magten. Laver mønt indtil det punkt, vi har dræbt den. Vi arbejder hårdt fra det morgen til det aften. Aha. Vi har håndjern på, vi har holdt ned. Har røde mærker på vores håndled. Man binder os på mund og hånd. De kunne holde os tilbage en hel nat og sige vi kan ret til at udtale os klask. Man kan ikke dræbe vores ånd. Na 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 na. Man binder os på mund og hånd. Na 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 na. Na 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 na. Det her er vores frirum, de her beskyttes af os med gevær. Bare vi kæmper for det vi kan lide. Bare vi kæmper for det vi kan lide. Med tung artilleri, na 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 na. Det her er vores frirum, de her beskyttes af os med gevær. Ingen kan repræsentere os, de tager fejl af os hver dag. Vi bærer selv vores faner, vi bliver martyr for vores sag. Har lagt et mål i vores tanker, vi skal arbejde hårdt, de andre de vil tvinge os til at forandre os. Men vi saboterer deres plan. For ingen, der reagerer her, gør vores egen ting, når de siger til os i et navn og et nummer. I et system, der ikke kommunikerer med, og de diskriminerer, de berøver os vores ret. Modstandsbevægelse, hver dag i en kamp. Aha, na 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 na. Man binder os på mund og hånd. Na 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 na. Na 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 na. Det her er vores frirum, de her beskyttes af os med gevær.